Hej og velkommen til. Som du måske har hørt, så har Bing netop i går annonceret nye muligheder i deres webmasters-værktøjer. Og de har samtidig lavet nogle markante ændringer til deres SERPs i slutningen af sidste år. Og derfor har jeg lavet den her video, hvor jeg kort lige vil gennemgå de nye ændringer i Bings søgeresultater og vise dig det nye oversigtsvindue i Bings Webmaster Tool, der gør det muligt at se AI-citeringer. Som en lille note, inden vi går i gang, så er det selvfølgelig vigtigt at huske på, hvor lille en markedsandel Bing rent faktisk har, og hvor småt deres indeks er sammenlignet med Googles. Det, du ser på min skærm på nuværende tidspunkt, det er Copilot Search, og det er jo altså Bings svar på AI Overviews. Blot leveret af Copilot i stedet for Gemini. Og det er jo præcis som det har været for Google. De her features, de er relativt nye. Bing kom i slutningen af sidste år, men du skal lægge mærke til, hvordan det fungerer. Fordi ved Bing, der kan en gøre to forskellige ting. Du kan enten kan de samle, det vil sige, de plukker små bidder fra 5 til 10 forskellige sider, ligesom kender fra AI Overviews, og så ender du som en lille fodnote, måske som et tal, præcis som kender fra AI Overviews. Men hvis dit indhold er stærkt nok, og du dækker det rigtig godt, du har videoer osv., så kan du blive hovedkilden til det her svar. Og så får du nogle store visuelle magazine cards, som Bing kalder det. Det vil sige, at hele svaret bygger op omkring dine pointer, og det kan man sige, det er jo en slags ultimativt resultat, hvor du virkelig ejer førstepladsen. Det er så slet ikke noget, der er muligt i Google. Det eneste problem, det er jo selvfølgelig, at jeg endnu ikke har fundet det eneste resultat, der var 100% baseret på indhold fra en og samme afsender, som jo netop skulle være styrken ved det her. Men det er stadig meget nyt det her, og det kan være, at vi ser nogle flere resultater, når vi kommer lidt længere ind i 2026, fordi featuresne er udgivet her i slutningen af 2025. Jeg har nu navigeret til Bing Webmasters Tool og ind under AI Performance, den nye tab. Og som du kan se, så står der beta, og det er fordi, at den her tab, den udkom i går den 10. februar, hvor vi i dag har den 11. februar. Så AI Performance i Webmaster Tool blev lanceret i går. Det her dashboard, det er dit nye pejlemærke for succes i Bings AI-resultater, som jo også dækker andre dele end lige deres SERPs. Fordi husk på, at Copilot er en stor integration i Microsofts produkter. Der er dog ikke nogen tvivl om, at det havde været meget mere spændende, den her nyhed, hvis det var Google, der var kommet med det. Men nu er det Bing, der er kommet med den, og det er også spændende nok i sig selv. De ting, du kan se herinde, der er i virkeligheden ikke super meget data at kigge på, og når man så kigger lidt på, eller tænker på, hvor lille markedsandel Bing har, så er det jo så heller ikke så overraskende. Det ændrer dog ikke på, at vi får noget indblik i, hvordan AI'er bruger vores indhold, og hvilke svar, som kan være relevante for dem at benytte, og deraf kan vi så danne os noget ny viden til at udarbejde noget nyt indhold, eller forbedre det eksisterende indhold. I virkeligheden ikke meget anderledes, end det altid har været med SEO. Men total citations, det er i virkeligheden din share of voice, hvis man kan sige det sådan. Det er, hvor ofte du bliver taget med i AI-svar. På første fane herinde under det, der hedder grounding queries, det er et ord, du nok bør lægge rigtig meget mærke til, fordi grounding betyder, at AI'en bruger din side som en slags facitliste. Så her kan du se de præcise spørgsmål, hvor Bing stoler så meget på dig, at de bruger dit indhold til at verificere deres svar over for brugeren. Rækkevidden er som sagt større end bare lige Bing, fordi det er Copilot and Partners. Så rækkevidden når altså hele vejen ud i folks Word-dokumenter og Teams-møder igennem Microsoft 365. Og det er en lidt en spændende feature, og derfor at man ikke helt skal lukke øjnene for Bing som kanal. Og så må man sige, at det er nogle store forbedringer, de har lavet til deres søgeresultater, så jeg forventer egentlig i virkeligheden, at Bing kommer til at tage en smule mere markedsandel i år, end de ellers plejer at gøre. Da Bing i går annoncerede den her nye fane med AI-synlighed, der kom de også med en række vejledninger til, hvordan du kan forbedre din synlighed i deres resultater. Og de her råd, de minder jo selvfølgelig rigtig, rigtig meget om de råd, vi i forvejen bruger til, når vi arbejder med AI-synlighed i andre modeller. Og det, som Bing anbefaler, det er i virkeligheden, at du går i dybden med dit indhold, ikke overraskende. Og det er det, som Google også beder dig om, og der, hvor jeg tit relaterer til det, der hedder information gain. Altså, at du kommer med nye perspektiver, dybder på allerede eksisterende indhold eller på dit eget indhold. Det her med, at du tilføjer noget unikt, der gør dit
indhold adskiller sig fra andres indhold. Så dybdegående indhold, det er altså en forudsætning for at opleve et svar i Bings AI-resultater. Og strukturer til maskinerne, altså brug tabeller, punktform, så Copilot lynhurtigt kan indsamle den viden, der er nødvendig, præcis ligesom andre sprogmodeller også gerne vil have det. Kommer du med en påstand, så bør du bevise det. Data og kildehenvisninger gør dig til en meget mere sikker kilde for AI'en at henvise til. Samtidig så opfordrer de jo til, at du bruger Index Now, fordi Copilot prioriterer friskhed. Så Bing i samme sekund, du opdaterer din side. Og et andet tip, det er den visuelle autoritet. Ha' dine billeder i høj kvalitet, fordi at Bing foretrækker at vise billeder i høj kvalitet, ikke overraskende. Samtidig, hvis du skal have de her fede magazine cards, som er blevet en del af Bings søgeresultater, og hvis du er så heldig at blive det altså, jamen så bruger den de billeder, der ligger på din side. Så at have rigtig flotte, højopløselige billeder er lige pludselig blevet en anden ting, end det tidligere har været, hvor man kan sige, at i forhold til SEO, så kan det være lidt modstridende, for der vil vi gerne have så små optimerede billeder som overhovedet muligt. Den dag i dag, der lander vi lidt imellem det hele, hvor vi kan sige, at vi kan komprimere og lege med dimensioner og så videre, men vi skal også have nogle billeder, der kan gøre så godt i SERPs. Så SEO den dag i dag, jamen det handler jo ikke længere om kun at ligge nummer 1. Det handler om at være den kilde, som både søgemaskiner og AI'er vælger at bruge som svar. Jeg håber, du synes, videoen var interessant, og du vil følge med i de næste videoer, jeg laver. Hvis du synes om videoen, så vil jeg da sætte super meget pris på, at du giver den et lille like, eller måske vælger at følge min kanal. Jeg skal nok sørge for at komme med mere indhold her fremadrettet, end jeg tidligere har gjort.